Jo, alle sammen, velkommen til endnu en video, og glædelig fredag selvfølgelig, dagen hvor alle har mulighed for at få fat i det nye EA FC 24. Og den her video, den går sådan en lille smule mest ud til jer, der først får fat i spillet i dag, fordi jeg har nemlig lavet 5 hold til jer, alt efter hvor heldig man er her til at starte med. Der er nogle af jer, der måske kun kan få skrabet 10.000 sammen til et hold, og så er der nogle af jer, der er heldige at pakke et eller andet, og måske kan skrabe et hold sammen til 500.000, og jeg har noget til jer alle sammen. Jeg har nemlig lavet 6 hold til jer, som alle sammen varierer fra 10.000 til 500.000, så hvis I føler, at I kan bruge den her video til noget, så må I selvfølgelig rigtig gerne smide et stort like, og skriv lige ned i kommentarfeltet, hvilket hold, som I regner med, skal være det første, I kommer til at bruge til VL næste weekend. Lad os komme i gang, venner. Det første hold, vi har her til 10.000, er en blanding af portugisisk liga og italiensk Serie A, og jeg synes egentlig, det virker som et rigtig godt hold. Der er masser af fart i forsvaret med Alexander Bar og Matosic på baksene, der er Kalilu og Inacio, begge to med 80 pace i midterforsvaret. Så er der gode midtbanespillere, Koksu som lidt mere defensiv og Zielinski som lidt mere kreativ. Så ved jeg godt, der mangler noget pace op foran og på kanterne. Raspadori, Guedes, Di Maria, Pulisic, der er ingen af dem, der sådan er helt sindssygt hurtigt, og det er derfor her på bænken, der har jeg smidt Rafa ind. Hvis man har mere lyst til at bruge en lidt mere pacey spiller, så kan man smide ham ind i stedet for Di Maria, men Di Maria har 5-star skills og er bare en god spiller. Har man lidt flere coins end det her, så vil jeg gå med Spinazzola på venstreback i stedet for Matosic. Oprindeligt så havde jeg faktisk Kostic på venstrekanten i stedet for Pulisic, men Kostic han har været 2-stjernet weak foot og 3-stjernet skills, så vil jeg altså gå med Pulisic med 4-4 i stedet. Så det her, det er et rigtig godt starthold. Du kan smide Gonzalo Guedes ind i noget Evolution, og så har du i hvert fald et hold, som du er klar til at spille enten Rivals eller Squad Battles med. Så går vi videre til et lille hold til 25.000, som selvfølgelig er bedre. Jeg vil sige, det her hold, midterforsvaret, er måske ikke decideret bedre. De er bedre rent forsvarsmæssigt, men de mangler en lille smule pace. Som I kan se, Pau Torres og Nacho i midterforsvaret, 75 og 72 pace, det er egentlig udmærket. Modano på venstrebakken, fin hurtighed, og det samme med Molina på højrebakken. Så har vi en rigtig, rigtig fin midtbanespiller med Merino og Depaul, som skal ligge her som sådan de to balancerende midtbanespillere. Og Shigankov, som faktisk har et rigtig fint kort. 700 coins koster han, 4-stjerner skillmoves, 4-stjerner weak foot, 85 pace og rigtig, rigtig fin kreativ spiller. Nico Williams, masser af pace på højrekanten. Depay, sådan lidt mere skilleren på holdet på venstrekanten. Og så Morata, endnu en spiller, man kan smide i det her Evolution og give ham 5-star weak foot. Synes han virker som en rigtig, rigtig god mulighed, hvis man kun har 25.000. Så lav ham, og så smid ham ind i en af de her grundlæggende SBC'er. Og med SBC'er, der mener jeg selvfølgelig Evolution. Man skal lige vende sig til, hvad alle de nye ting hedder og sådan noget. Og så går vi videre til 50.000-holdet, hvor det altså er tid til at få nogle sådan lidt bedre spillere og bruge lidt større coins på nogle steder af banen. Så for eksempel på det her hold, hvor jeg har valgt at bruge rigtig mange coins på den centrale midtbane. Jeg synes jo, Tchouameni er en rigtig, rigtig god handel til 10.000. Jeg ved godt, folk de tænker, har 73 pace, er det ikke lidt for lidt? Men det synes jeg faktisk ikke i år. I forhold til midtbanen, så behøver man faktisk ikke lige så meget pace, som man har haft brug for de andre år. Så lige præcis Tchouameni, som har rigtig, rigtig gode playstyles og rigtig gode defensive egenskaber, han er altså bare en god handel til 10.000. Kammervinke, hans holdkammerat ved siden af, selvfølgelig også rigtig, rigtig stabil spiller med 4-stjerne skill moves. Forsvaret ser måske på papiret lidt svagt ud, men Lukeba og Mukiele er faktisk sådan nogle low-key, rigtig, rigtig fine spillere. 450 coins for Mukiele og 800 coins for Lukeba. Og så giver det selvfølgelig mulighed for, at der er ting, man skal opgradere på holdet. Det er klart, forsvaret er noget af det første, man skal opgradere, når man kommer et godt stykke over de 50.000. Og her har jeg for første gang valgt at tage nogle kvinder med på holdet også. Feller med 91 i pace og Cascarino med 94 i pace. Hun har 4-stjernet skill moves, men dog kun 2-stjernet weak foot desværre. Så på toppen, der har vi Ben Yedder, Red King, som vi kender ham, 4-stjerne skills, 5-star weak foot, og så har jeg altså valgt at gå med Ansu Fati, som man kan igen smide ind i det her Evolution. For at få den helt gode Evolution, der skal man dog bruge enten 1000 EA FC points eller 50.000 coins. Og så er det måske også på det her tidspunkt, at jeg skal sige, at det er jo ikke de bedste hold til de her priser. Det er bare inspiration til, hvis I sidder derude, åh, jeg er forvirret, jeg kan ikke bruge mine coins, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem på. Så den her video, den er bare en lille inspiration til jer, hvad I kunne ende med at bruge dem på. Så har vi holdet til 100.000, og det er meget sådan det budget, som jeg har på mit hold lige nu, så derfor er der også taget inspiration i det hold, jeg har. Det er en blanding af Bundesliga og så en del Liverpool-spillere. Som I kan se, vi har 5 Liverpool-spillere, Konaté i midterforsvaret, der er rigtig god, Graveberg, som jeg personligt er ved at evolve, Nunez, som bliver rigtig god, hvis man smider ham i Evolution, og så Szoboszlai og Gakpo, der bare er bundsolid. Gakpo, når man kigger på kortet, så skulle man tro, nej,
Han kommer ikke til at være så god, men det er han altså. På trods af 85 pace, 82 shooting, så gør han det altså rigtig, rigtig godt for mig. Så har vi Magul på midtbanen, 5-star skills. Egentlig kun derfor, hun er der. Jeg vil 100% vælge at opgradere Musiala som det allerførste på det hold her. Altså Magul til Musiala, når man fik coins. Han koster dog 70k, så derfor kan vi ikke rigtig tillade os at smide ham på et 100k hold. Vi har Kimi som det defensive anker. Igen opgraderer ham til Goretzka, når der er råd til det. Og så et stabilt forsvar igen. Udover Konaté, så har vi Grimaldo, Upamecano og Frimpong. Og så har vi Radetzky for kemien. Så det her, det synes jeg altså, det er et rigtig, rigtig fint 100k hold. Specielt hvis man med tiden kan få Goretzka og Musiala i stedet for de to her, og så Ivo, Gravenberg og Nunez, så har du altså et rigtig, rigtig fint hold. Så har vi 250k-holdet, og det er her, hvor vi begynder at have de store stjerner. Altså holdet koster endda mindre end 230, eller mindre end 250k. Det koster 234 lige i det her sekund, jeg optager torsdag, så det er altså dagen før, at videoen kommer ud. Men der er selvfølgelig nogen, der vil stille spørgsmålstegn med, hvad laver du med forsvaret her? Vi har endnu en gang kunder til, som bare er en bundsolid spiller. Den her gang, der har vi Ravn, som 88 pace og rigtig, rigtig fine stats. Mangler måske lidt fysik, mangler lidt defensive stats. Kunne opgraderes til Alphonso Davies, når man får lidt flere coins. Men lad mig lige forklare med Diop og Gusto. Hvis I så en af mine videoer her i løbet af ugen med top 10 Evolution-spillere, så kan du altså få det her kort med Diop. 80 i pace, 82 defending og 86 shooting. Og det er altså en gratis Evolution. Så du skal bare købe det her kort, smid ham i Evolution, og så lave de ting, du bliver bedt om. Så har du altså lige pludselig det her fantastiske kort. Så det er altså det, jeg er gået ud efter i forhold til Diop. Så har vi Gusto. Og jeg besluttede mig bare for, at han var den sidste spiller, der kom ind på holdet. Jeg havde bare brug for noget pace på det hold her. Og der var Gusto altså den eneste spiller, der ikke sådan kostede over 15k. Han kostede kun 800 coins, eller 500 coins, men han var den eneste, der ikke var sådan virkelig dyr, og som stadig havde noget pace at gøre godt med. Selvfølgelig ville jeg hellere have en anden spiller end Gusto, men når man har 250k, så føler jeg, at man skal bruge de fleste af coinsene offensivt. Og det har vi gjort. Diaby til 61k, Musiala til 80k og Goretzka til 60k er selvfølgelig de tre store stjerner på det hold. Rigtig god midtbane og rigtig god fart op foran Openda. Det kan godt være, at hans pris ikke holder 100%, fordi i morgen aften, der kommer der en promo ud, altså fredag aften, med Road to the Knockouts, hvor Openda efter sine skulle få sit første specialkort. Men Timo Werner, Openda, Leroy Sané, jeg ved godt, der måske mangler lidt skills på det hold her. Igen, Musiala har 5-star, men han kommer til at ligge inde på midtbanen. Og så har vi Sané, Diaby, som begge to er 4. Og så Openda og Werner op foran, som desværre kun har 3. Men igen, de er stadig bundsolide. Du kan smide Werner i Evolution. Det mener jeg faktisk også, du kan med Openda, hvis jeg ikke tager rigtig meget fejl. Så det her, det er altså et bundsolidt 250k hold. Mellem med tiden, der skal de to backs selvfølgelig opgraderes. Og det sidste hold, og her der vil jeg lige sige, at der har jeg altså valgt at gå med stjernerne, i stedet for det, der måske ville være bedst balanceret. Jeg har valgt at gå til den saudiarabiske liga og til PSG, fordi på det her hold, der har vi nemlig både Cristiano Ronaldo og Neymar. Neymar, som selvfølgelig er den klart dyreste på holdet. Der er også Xhota igen, som man kan smide ind i sådan en Evolution, så kan han altså blive rigtig, rigtig god. Vi har Romarinho, vi har en midtbane med det defensive anker Milinkovic-Savic, som by the way stadig ser sindssygt god ud. Og så Coronado, som jeg egentlig også synes er god ud, 5-star skillmus på ham også. Og så et bund solidt forsvar med Nuno Mendes, Marquinhos, Bremer og Frankowski. Jeg vil nok ikke anbefale at bruge 360k på Neymar, hvis man kun har 500k at gøre godt med. Men alligevel, hvis man har så mange coins, og man gerne vil nå at prøve de bedste spillere i spillet hurtigt, så tror jeg altså stadig Neymar, han er en af de bedste. Og så kunne det her hold jo være en lille inspiration til det. Jeg kommer 100% selv til at prøve nogle af de her saudiarabiske spillere på et eller andet tidspunkt. Det bliver man jo nødt til nu, når Saudi-Arabien de er ved at overtage verden. Men jeg synes faktisk, det her det er okay. Hvis vi bare antager, at Xhota, du bruger 50k på at få den gode evolution på ham, så har vi lige pludselig et rigtig, rigtig fint hold. Man kunne selvfølgelig også gå med Benzema i stedet for Ronaldo, hvis man er mere til ham. Man kunne måske også finde spillere med lidt mere i pace end Romarinho. Men udover det, så synes jeg faktisk, holdet er ganske udmærket. Der mangler en lille smule fart op foran igen. 87 pace, 85, 77 og 86. Det er ikke det bedste. Til gengæld har du en masse 5-star skillers, en masse dribler og virkelig nogle spillere, der kan sparke bolden i kassen. Så det var altså mine bud på nogle hold, som I kan bruge som inspiration. Jeg glæder mig til at høre om jeres rejse nede i kommentarfeltet. Og så ja, endnu en gang glædelig IAFC 24 dag til dem, som først har fået spillet i dag. Selvfølgelig spillet har været ude i en uge for os andre, og vi har måske lidt flere coins på det her tidspunkt. Men lad mig sige det sådan, jeg er altså ikke i nærheden af at kunne lave et hold til 500k. Måske I endda kan nå at overhale mig, hvis I nu får en lidt bedre start, end det jeg har fået. I hvert fald tak, fordi I har set med. Smid videoen en like, hvis I godt kunne lide det. Subscribe til kanalen, for at I kan glip af alt det andet content, vi laver, venner. Og ellers så ses vi altså bare i næste video.